Kan jeg lige få den til at være stabil her? Jeg klæder den ud som abo. Vi skal til Stockholm. Det skal vi ikke, okay? Prøv igen. Prøv lige at tænke, hvis den falder ned. Ja, men det, er du klar, hvor mange her? Mener du det? Ja. Så, vi skal til Stockholm. Vi får lige en lille omgang Joe, inden vi skal fly away. Vi skal afsted med Nyx, og vi glæder os rigtig meget, så vi er hashtag reklame på den også. Jeg elsker, at du bare siger, hej babes. Hvad så? Hej babes. Hej babes. Nummer 15 må det jo være. Vi er kommet til Stockholm nu her, og jeg tænker lige, at jeg vil lave en lille roomtour af the hotel room. Man kommer ind her, og så ser man egentlig først og fremmest lige en lille seng her, og en meget flot lang bordplade med sådan lidt grønt marmoragtigt her. Så er der en kæmpestor lækker seng, og herpå er der simpelthen lagt en lille What the Duck plakat. Og de her sindssygt cute sovemasker her, eller den lille sovemaske. Og så er der simpelthen også en her, som jo er sygt smart. Det er til, at man kan se på sin telefon, og så er der simpelthen lys på her. Prøv at se her, hvis jeg lige gør sådan her. Så er der lige The View, som er en lille smule kedeligt. Og så er der lige en lille lounge area her, skulle jeg til at sige. Herovre bagved er der sådan en lille morgenkåbefis. Og herude er badeværelset, hvor Tucking, hun er i fuld gang med lige at vise, hvad det kan herude. Ja. Velkommen til badeværelset / fitness. Ja, det er jo sådan, at Tucking driller mig, fordi at sidste gang, der havde jeg fået det bedste værelse. Og nu har hun fået et værelse, måske lidt bedre, for hun har badekar. Her har jeg altså bare en god stor bruser, og hun kan sidde her og hygge sig lidt. Hun er ved at filme til Tickety Tuckety. Men ellers et udmærket badeværelse med et godt lille spejl. Det elsker jeg jo. Og så har jeg jo fået noget, som Tucking ikke har fået. Åh, nej! The Duck. Og så får man et lille Nyx kit her. Med diverse gode ting og sager. Den her er jeg faktisk virkelig glad for, at jeg har fået, for den har nemlig glemt derhjemme. Og det her, det må jeg bare sige, det er min yndlingsprimer. Så det er også virkelig nice. Det matcher også til min negle, så det kunne jo ikke gå bedre. Det er optur. Men vi ved ikke helt, om vi sover hos mig eller Tucking. Det skal vi lige finde ud af. I kan komme her på sit værelse. Lad os gå op. Ja. Vi ses. Duck, du ser dejlig ud. Så er vi på vej op til Tucking. Jeg er helt vildt meget What the Duck-agtig lige nu. What the Duck? What the Duck? What the Duck? I kan lige få en lille roomtour af Tuckings værelse også. Der kommer ind her, så er der kæmpe stort spejl. Så er der lidt bedre udsigt, synes jeg, og lidt mere sådan lyst herinde, hvilket vi synes er lidt lækkert. Og det vil simpelthen også sige, at vi har valgt Tuckings værelse den her gang. For jeg siger, at man har bedre udsigt, det er bare fordi det er lidt højere oppe måske. Nu er vi gået rigtig i What the Duck mode. Jeg ved ikke, hvad Tucking hun har gang i herude. Ej, hvor er jeg taget på første vej. Hvor sjovt, seriøst. Sidder du bare der? Jeg gider ikke være med på din one svag vlog. Jeg skal simpelthen stoppe din mood der. Jeg satte til i dag. All det var sidste gang, jeg havde dækket. Det skal ikke være i dag. Altså, Tucking, hun kan bare ikke lide mig i dag, åbenbart. Har jeg fået ud af. Sæt dig ned her nu. Du ser altså ikke særlig skræmmende ud. Det ser så sød ud. Med dine små futte futter og lille alt på hovedet. Og så ser du bare sød ud i dig selv. Hej vloggen! Hej! Hej fra Stokke de Holm. Ej, vi minder mig bare om Stokke P***. Ej, enig! Jeg elsker ham. Ej, det er så sejt ud, tror jeg. Cause she's a smooth operator. Kan du ikke sige den der? Kan du ikke sige den der lyd der? Okay, 3, 2, 1, og... Ej, du mærker det ikke? Kan jeg så lige så? Ja! Ej! Vi overgiver The Duck, jeg er så rigtig ked af. Ej, du ødelagde den. Åh, det er ikke en god vinkel for min tattoo-ben. Den vil gerne mave. Hvad er det her? Så det er bare sådan, nå, jeg så mig lige ud. Tucking og jeg, vi skulle tage i Tropical Land. Nu er vi på romantisk date. Det er vi nemlig med palmer og lidt til Hawaii. Vi tog til Hawaii. Yeah. Det gjorde vi i stedet for. Yeah, det føles rigtig godt. Det skal vi tage. Get some bronze on. Vil du give mig massage? Jeg har spurgt, at jeg har så meget hårspray i. Nu forstår jeg, at det skal vaskes. Jeg fortrød, at jeg ikke tog mange, hvor det ser sygt ud. Det er lækkert. Så er der pokeballs til os her. Tokkemor har sørget for, at vi... Tokkemor har sørget for, at vi kan spise. Det er ligesom, om du lige kort blev stukket før der. Ned i posen. Hvorfor er det da lidt cute? Så endte vi i en fotobooth her åbenbart simpelthen. Så har Tucking simpelthen fundet samme sæt i en anden farve nu, hun skal til at prøve. Jeg lever i det her sæt, så jeg må gerne. Så for jeg har været i bad, og vi har fået en lille pokeball i. Uden abo. Er du ked af det? Ja. Du må godt få lidt af min abo. Men det kan jo ske, at man... Det kniver med davene.
Skal jeg fortælle dig en sjov historie om min far? Ja tak. En gang så skulle vi have sushi, og så får min far de her pinde. Vi skal lige vise den her også først. Delicious. Ej, det er dejligt for mig. Også for mig. Jeg vil sige historien om min far. Sushi. Vi spiser sushi. Normale mennesker, de river dem her fra hinanden. Han sidder sådan her igennem det hele. Nej! Sådan her, han kunne vidste, at de skulle ud fra hinanden, så han sidder sådan her, hver gang han skal have noget op. Ej, hvor er det sødt. Og så har Tolkien simpelthen også lavet en lille drinks til os her. Skål. Det matcher dit outfit. Ja, det er meget på. Det er skide godt. Det var mit træk en gang. Nu bliver jeg sådan noget og glimmer herinde under. Nå, ej, det er sjovt. Du kan være sådan lidt glow, jo. I like it. Det er perfekt. Delivery. Gracias. Der er ikke mere, den sætter lige et eller andet for blandt. Det er fordi, jeg vidste, du sagde, at du ikke var så vild med det andet. Ja. Den åbner jeg bare. Hvor er du sød, altså. Ej, okay, prøv lige smag den her. Den tror jeg også godt, du kan lide. Ej, den er sjov. Hvordan kan det smage så meget agurk? Jeg føler, at agurk smager af noget, men det gør den. Det tror jeg faktisk også godt, ja. Det er lækkert. Altså, jeg mangler kun at lave det der hår, og så mangler jeg lige hurtigt at lave min bryn og lægge min mascara-agtigt. Ja. Jeg var bare lidt i tvivl om, sådan jeg skulle sætte noget øjenskyg på, og så det er lidt i tvivl om, at jeg skulle have det på, hvis det var. Jeg er faktisk meget glad for, at jeg bare lige fyldte den af. Det var også det, jeg kan sige til mig. Ja, du prøver her. Og da jeg kom hjem, der spurgte begge mine agenter, jeg var så stolte. Hvem lagde din makeup? Mig! Det er cute. Det er det samme som Helene har, ikke? Ja, lige præcis. Hun er bare så dejlig, Helene. Ej, det er hun. Det er godt nok. Vi er virkelig blevet tætte også, jo. Ja, jeg kan godt se det. Det er så dejligt. Måden, vi tænker på, er fuldstændig det samme nærmest. Er det ikke skørt? Kæmpe love til Helene, åbenbart herfra. Hvor min kærlighed klakker min blog. Hvor er det filmer? Ja. Ej, men jeg er glad, man ser det. To ducklings. Hvad er det? We are breaking records every single day and again with this launch. Med Anna og Talking. Skal I lige se, hvad der er i the goodie bag her for i dag? Anna viser goodie bag, og jeg er snackministeren. Chips. Marshmallow setting spray. Er den cute, den her også? Hvad er det næste, jeg fik så op i posen? Den her lille fætter, som en af mine veninder kan få glæden af, fordi den har jeg jo allerede. Hvad er det næste her? The star of the show. Og den er i farven. Mocha me crazy. Mocha! Mocha! Det hedder Talkings hund. Jeg kaster med chipsene, fordi jeg blev excited. Næste ting. Der var to af den her slags. Det her, det gjorde mig meget sådan i the old YouTube days, men skulle jeg til at fokusere. Kom nu. Pro Fix Stick i grøn og pink. Hvad kan den? Ja. Yeah. Den kan jo conceal the redness. Og den her, det mener jeg. Mener altså pink er til sådan at fjerne mørke render under øjnene. Den kan jeg godt lide. Jeg er 31, så kunne jeg godt tænke mig. Sidst, men ikke mindst. Ej, de er flotte. To Essie-nejlakker her, som er sådan lidt glittery. Må jeg gerne unboxe min også? Jeg har rigtig mange ender i min. Dem har mange af. Hvor mange ender tror du, du har taget? Jeg har ikke taget dem. Hvor mange ender tror du, jeg har i min pose? Jeg tror, du har i hvert fald 24. Der har jeg tre. Der var også en her. Så der er så fire. 5, 6. Ej, den er sød. 7, 8. Ej, der er mange. 9. Jeg er lidt overrasket selv. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 20, 21, 22, 23, 24, 25. Plus tag med tasken, så det er faktisk virkelig solidt gæt. Jeg havde sagt, du havde minimum 24. Det er faktisk virkelig solidt gæt. Fordi der var 25 i posen. Og jeg skal indrømme, at inden jeg fik lov, havde jeg også taget 3 i min taske. Det havde jeg, fordi jeg synes, de var så søde. Ja. Talking sagde hun gerne ville have dem til badekarret. Ej, hvor kan jeg godt lide ændret. Du har det helt samme i din goodie bag. Og samme farver og sådan noget. Nej. Du har ikke fået en mocha? En, der hedder Wine Nuts. Det hedder mere.
Jeg har ikke fået en mokka. Godnat. Det er dig, der er lilla i morgen, jo. I morgen er mit outfit helt lilla. Ej, det skal I freaking glæde jer til. Det bliver epic. Jeg er ikke chokke. Hun er i mood nu, hvor jeg ikke kan mere. Ej, prøv at se det der hår. Godnat. Okay, godnat. Hej, hej. Altså, hvor er vi i et mood. Godmorgen. Godmorgen. Skål. Jeg vil bare med. Jeg skal bare have min morgenkaffe, ellers overlever jeg ikke. Pua. Jeg er lige stresset over at blive klar, så jeg tænker lige, at vi skal mit outfit lige om lidt i stedet for. Fordi vi skal lige skynde os ned og tjekke ud og afsted til brunch event. Okay. Let's go. En vinduesplads. Nej, det har jeg sagt. Men jeg har sgu fået en midterplads med gode sidemakker. Det var da bare et held. Det var træls for mig. Eller, okay, det var dejligt, dejligt for mig, men det var træls, at jeg har fået en midterplads, altså. Ja, vi er på vej hjem på Stockholm nu. Jeg er lidt i sådan et mood, hvor jeg lige skal slappe af. Katrine skal ud og græde om lidt. Nej, nej. Katrine igen. Nej, jeg skal til det, men nu kan jeg jo lige få dig pres på. Stop med at trude. Der er ingen, der gider. Nej. Jeg skal bare sove. Også mig. Jeg ved ikke, hvad jeg mere vil sige. Jeg vil bare sige tak for den her tur. Meget brabt. Ja, ja, så jeg stopper den måske. Hvordan har du det? Lige nu har jeg det ikke så godt, faktisk. Hvorfor? Ej, det er fordi, du sidder ved siden af mig. Det smitter. Det smitter, at Katrine, hun skal til at græde lidt. Ja. Det var ikke mening. We got to go. Ej, mener du det? Ej, jeg blev sgu helt sjov. Men altså, nu flyver vi hjem. Det bliver en god tur. Jeg er rigtig glad for at have Katrine som sidemakker. Jeg føler ikke, du mener det. Jo, jeg mener det. Hun mener det ikke, var det mig? Mikkel, stop. Hej. Hej, Bella. Altså, vi alle sammen er sådan helt færdige lige nu. Ja, jeg skal bare en dag. Ja. Jamen, jeg forstår det slet ikke. Jeg føler bare, at jeg skal hjem og være sådan her. Ja, ej, same. Mumie. Færdig. Ja, ja. Mumie. Vil du, jeg vil hjem og lægge min kiste. Okay. Mikkel, han er bare sådan her. Vi kan ikke tage ham med nogen steder, okay? Ja, ærligt. Et lys, der er heroppe, hva'? Er det da set? Hvordan kan jeg ikke slukke det? Kan jeg ikke slukke det? Jo, sådan der. Jeg trykkede på knappen 4 gange. Ja, det gjorde. Nå, vi ses. Hej, hej. This city.